Hallo, er her Emil Machine. Vi skal snakke om skills og min lille samling af skills, Skill Hub. Men først, hvad er en skill? Det er, hvis jeg skulle sige det med en lille analogi, et stempel. Tak til Natasha Chin fra Unsplash for det her fine billede. Grundlæggende kan vi sige, du kommer til at skrive et prompt. Det samme type af prompt kommer du til at bruge mange gange. Helt tilbage i tiden, mennesker har følt det her problem før. Vi laver et stempel, så kan vi lave det samme prompt flere gange, uden at skulle skrive det hele ud. Det kan også, hvis man er lidt mere over i programmeringsverdenen, det er en funktion. Du vil ligesom kalde den, og den kan også tage nogle input parametre, så det er super fedt. Men lad os lige prøve at kigge på, hvad en skill for eksempel kunne være. Så her har vi en eller anden ting, det er bare en .md-fil, markdown her, en tekstfil-agtig ting, og vi kan se, der står lidt her, hvad hedder den, hvad er beskrivelsen, og man kan også, hvis man har nogle argumenter, kan man sige, hvad får brugerne hens til det. Og hernede kan vi så se, det vi paster ind. Så i stedet for ligesom at skrive, det er præcis det samme som at skrive alt det her, så ligesom siger den, find 3 forskellige alternativer for whatever du har spurgt den om. Hvis du ikke kan finde det lokalt, så må du også godt søge på nettet. Det er det her format, jeg godt vil have. Gør det kort og konkret. Kort sagt. Det her, det vil tage rigtig lang tid at skrive ud. Nu kan vi i stedet for bare kalde den her funktion, eller bare ligesom trykke med vores stempel. Nu kommer den. Det er faktisk også så snedigt, at de her agenter nogle gange selv kan finde ud af at kalde dem, hvis man ligesom bare beder om det ud fra specielt beskrivelsen. Men vi er allerede langt foran os selv. Der kan også være lidt mere avancerede skills. Så i det her tilfælde er der en skill, hvor du både har noget kode og den her tekstfil. Så den her tekstfil, den her MD-fil, er ligesom indgangen til det. Men den siger, at du har også i virkeligheden lov til at køre nogle upgrade scripts her. Så her har vi selve tekstfilen, og så har vi en masse scripts, som bliver kørt. Så man kan lave meget avancerede skills på den måde, og kan bruge andre commando line tools. Men hvad er så, hvis vi går helt tilbage, Skill Hub, og hvordan installerer man det? Så jeg har en fin hjemmeside her, emilmachine.com, Skill Hub, inde på, hvor der er en masse skills, som er opdelt i nogle forskellige plugins, og så installerer man ligesom alle de skills under et plugin. Først så skal man lige fortælle, hvad man sidder med, hvor man overhovedet kan finde dem henne, og så skal man installere den givne skill. Så hos Claude kan man gøre det inden for terminalen. Hvis man er i Codex, skal man gøre det udenfra og ligesom kalde det her Codex plugin. Og for open code egentlig til videre, det smarteste måde er nærmest bare at linke det direkte. Det kan være, der kommer noget smartere senere. Men lad os gå tilbage til Claude. Så den siger, jeg vil godt tilføje en marketplace, som bor på GitHub under Emil Machine Skill Hub. Så det gør jeg lige. Gør det lidt større, hvis vi vil. Måske lidt for stort. Lad os bare gøre det her. Nu er jeg slet igen i Claude. Så prøver vi igen. Den siger, nu er du tilføjet den. Men det er bare ligesom, hvor vi skal hente fra. Så hvis vi går tilbage, så vil sige, hvilket plugin skal vi så have? Men jeg vil gøre det den her Dev Essentials, og den skal komme fra Skill Hub. Og hvis vi var i Codex, skulle vi gøre noget udenfor, og i Open Code skulle vi til at linke alle de her ting ind. Men nu er vi i Claude, så vi gør således. Den siger, den er allerede installeret. Hvis det ikke var installeret, så vil den spørge, skulle den installeres lokalt, så vil den bare smide det her i nogle folder inde under den her mappe, eller globalt, så den smider under min bruger. Nu findes den under min bruger, og jeg har allerede nogle skills. Så, hvis vi for eksempel prøver at sige, at jeg havde den her Procon
3. Så er der forskellige måder, vi kan prøve at håbe, den bliver lavet på. Så hvis vi for eksempel siger, give me 3 pro-cons for which server-side language to use. Så jeg har ikke kaldt den her skill nu, men vi kan håbe, at Claude ligesom tænker, at det lyder rigtig meget som 3 alternativer for et eller andet ting. Nu prøver jeg selv at bruge den. Lad os se, hvad der sker. Så den siger, at jeg begynder at tænke lidt. Okay. Så den ligesom sagde, jeg loadede den her skill, som bor under Dev Essentials Pro-cron, fordi den her beskrivelse passede med, hvad der var oppe i beskrivelsen af skillen. Så det er nok en god skill at bruge her. Og så har den smidt svaret tilbage i hovedet på mig. Man kunne også bare gøre det direkte, og ligesom sige Pro-con 3, der har den tabt den ud, Dev Essentials her, og så sige, hvad det er. Subjects for a poem. Så nu i stedet for at håbe på, at Claude ligesom regner ud, det er nok det, jeg skal, så har vi sagt, gør det her. Tag mit stempel, følg det. Yes. Nå. Lige bare for kompletheds skyld har jeg lavet en anden lille skill, som bare er en shortcut her. Så se beskrivelsen, det er et alias for den her Pro-con 3. Så det er noget, jeg bruger meget. Det kan også være ligesom how to fix my concurrency bug. Og så kunne man ligesom paste det ind. Hvad det er. 3 måder, 3 bud på det. Choose your own adventure. Så kan man ligesom begynde at sige implementere et, eller hvad det er. Nå. Det er en meget simpel skill. Derfor valgte jeg lige at demo den. Når vi snakker om min skill hub, er der 2 andre skills, som jeg godt vil lige slå et slag for. Den første er skill hub update. Så det er lidt besværligt med at afinstallere sådan skills, installere dem igen og sådan noget, for at sikre sig, at de er opdateret. Det kan være, at der kommer noget smartere her. Men jeg har lavet en skill hub update, som ligesom bare skal køres uden nogle argumenter. Selv prøve at detektere det her Claude og det her codex, og så prøve at køre en update af de her skills, som findes under Skill Hub, som skal opdateres. Så nu prøver den ligesom at kigge, okay, men du har 1.7.4 af den, jeg kører mit script, der tjekker på det, men der er faktisk kommet en 1.7.5'er, nu er den opdateret, og for at det overhovedet tager effekt, bliver vi svært nødt til at gå ud og ind af Claude. Nu er det nok ikke så vigtigt, de her opdateringer, der var, men hvad skal ligesom ind og ud, for at det virker. En anden ting, man kan gøre, er at lave issues. Det her, hvis man ligesom forestiller sig, at du har brugt en eller anden skill derfra, og det ikke helt virkede, som du godt ville, så kan man lave en issue, hvor man enten bare siger, lav et issue, så prøver den selv at kigge på historikken og sige, det var nok noget af det her, der var galt, eller man kan også sige, jeg skriver her, hvad det er. Men den gav mig ikke 3 muligheder. Det var dårlige muligheder, hvad det nu var. Nu laver jeg lige sådan en dummy her, hvor den godt kan ud fra at sige, der er ikke rigtig noget kontekst her. Den får en dummy variable ind her. Det er nok ikke det rigtige ting. Så den ligesom går i sådan en gang med at sige, det her er det her issue, jeg vil lave. Og så siger den, må jeg godt gøre det? Det siger jeg, det må du gerne. Og så vil den prøve at lave det her issue inde på min GitHub-side. Så i det her tilfælde kan vi se, hvis jeg lige åbner, nu har den lavet simpelthen et issue til mig og sagt, der er et eller andet her. Men det virker til, at den ligesom godt kan finde ud af, det var bare et dummy issue, så det er ikke så relevant, så jeg kan nok godt lukke det her igen. Lige for at være opmærksom på, at det kan se lidt anderledes ud. Nu snyder jeg lidt og har
er inde i en dev-container, som ikke har mit GitHub ligesom token sat på min bruger. Vi er inde i et lille lukket miljø. Så hvis jeg ligesom prøver nu at køre min skill her, issue, og lad os bare køre med dummy igen, så vil den prøve at lave det her issue, men den vil så finde ud af, du har ikke det her GitHub token, jeg bliver nødt til at lave et link til dig i stedet for. Så den vil igen prøve at køre det samme her. Det virker ikke til, at der er en fejl. Det er nok bare en test for, at det her issue creation workflow, det kan den selv regne ud for den her kontekst. Men vi prøver stadig at lave den. Og her vil den så sige, men jeg kunne ikke finde det her GitHub CLI, det er slet ikke installeret, der er ikke noget GitHub token. Du bliver nødt til selv at gøre det. Og der kan man ligesom enten bare copy-paste ind, eller åbne det manuelt her, hvor den så vil gå ind og sige, ups, nu skal du lave det her issue, vi laver create, og i det her tilfælde, det er jo så også bare et dummy issue, så vi lukker det igen. Yes. Det var de ting, så forklaret, hvad en skill var. Igen, bare en markdown-fil, men det kan være en markdown-fil, der refererer til scripts eller command line tools, som for eksempel GitHub, som bliver kaldt. Så på den måde kan det blive meget simpelt til meget avanceret. Man kan installere de her skills. Jeg har samlet en masse og er ved at bygge videre på dem på SkillHub, som jeg tænker, jeg kommer til at bruge i de her tutorials. Jeg demonstrerede lige den her Procon 3 eller PC3, en hurtig måde lige at få 3 bud med lidt Procons, man kan se, hvad der giver mening. Og ellers de 2 vigtigste at huske er egentlig den her SkillHub update og issue, så hvis man finder og bruger nogle af de her skills og ser, at det virker sgu ikke helt Emil, som du har tænkt dig, kan man lave issues, og så vil jeg prøve at fikse dem, når jeg har tid. Det var det, jeg har at sige om basic skills.